Gennemgang af finans og punkter under finansen. Vi har 5 hovedpunkter ved dagligt, kartotek, udskrifter, periodisk og opsætning. Dagligt, der har vi kasseklæder, hvor du kan se de kasseklæder, du har oprettet, eller du kan oprette nye. Bankafstemningen bruger man til at se, hvad du har bogført på bankkontoen i Aktiespace Plus, og sammenholder man de poster, der er reelt set inde i banken, og er der noget, der mangler, så kan den danne en kasseklæde, eller vise dig de her sidste 25 øre, man kommer til at lede efter. Bank FIK, det er, så du fakturer ud via FI, for eksempel en plus 71 kode, så kan man importere dem fra banken af, sammenligne med, hvad du har faktureret, og danne en kasseklæde automatisk med udligning posterne. Den vil også vise, hvis der er differencer i indbetalingen i forhold til, hvad der skulle være. Bankkreditor, her kan du betale de kreditorer, sende en fil til banken, der danner en kasseklæde på de kreditorer, du har bedt om, der skal med i bankbetalingen på. Søg i finansposter. Her kan man søge på beløb, kontoer, tekster osv. Kartotek. Der har vi kontoplanen. Man kan se, hvordan ens regnskabstal ser ud nu her, hvordan man er bygget op, hvordan det er gået fra år til dato. Man kan gå ind og se på sine poster, man kan gå ind og kigge på transaktioner, og man kan selvfølgelig lave sin bogføringsprocedure, beskrive derinde på, hvad der skal ske. Under bogførte kasseklæder, der kan man se, hvad man tidligere har bogført i sine kasseklæder. Udskrifter, der har vi balancer. Vi har 4 forskellige balancer, og dem kan du enten udskrive skærm, printer eller til Excel. Vi har finanskontospecifikationen. Der kan du udskrive en konto, flere kontoer, i givet interval, beløb og så videre igen, som man kan finde her. Finansstamdata udskriver din kontoplan uden beløb og viser sammentællinger og momskode på konto til at danne et overblik. Momsangivelsen. Her vises det grundlag, man bruger til at indrapportere til skat. Resultatopgørelsen er sådan set balancen, men kun med resultatkontoer, det vil sige, at der er ingen balancekonto fra nedad. Under periodisk, der har vi EU-moms. Vi har revisor eksport, danner filer til CSV, som kan indlæses måske revisoren, hvis de bruger caseware. Intrastat, kasseklæde import, det bliver brugt, for eksempel hvis man har et lønsystem, der kan danne en fil, som man så kan indlæse sin kasseklæde, og den måde så slipper man for en indtastning, der er en nemt ramme at gøre. Årsafslutningen kan man køre, så snart man har dannet et år, og man kan køre lige så mange gange, man ønsker at køre årsafslutninger ned igennem systemet. Under opsætningen, jamen bank FIK, en bank gør det på en måde, en anden bank gør det på en anden måde, så derfor har vi en opsætning, man kan sætte op på de forskellige banker. Alt efter hvilken bank du har. Bankafstemningen, jamen igen, det er det samme, det er forskelligt fra bank til bank, hvordan de leverer filerne. Faste konti, jamen det kan være overført overskud, det kan være alt fra afrundingskonto, balancekontoer i kasseklæden, osv. Kasseklædeimporten, jamen igen, det samme, det kan være forskelligt fra lønsystem til lønsystem, eller hvad man nu bruger til at invitere den. Kontogrupper er en udvidelse til selve kontoplanen, man kan lave. Regnskabsperioder, det er her, man opretter et nyt år. Det er her, man går ind og lukker perioder, som man ikke ønsker at blive bogført med i tilbage i tiden. Under manipuleret regnskab, det er her, man går ind og så siger, jamen nu har jeg for eksempel afsluttet et år, og nu vil jeg gerne have på mine beholdningskontoer i kasseklæden eller i kontoplanen, at den kigger på det her regnskabsår og den her periode. Det var en gennemgang af menupunkterne i finans.